Der er også miljøaktivister på vej fra Tyskland. Miljøaktivister, der er vrede på Danmark. Det er det, fordi den danske energikoncern DONG Energy vil bygge et kulkraftværk i byen Lubmin. Hvis de planer bliver til virkelighed, vil det skade Danmarks anseelse som et grønt og klimavenligt land, siger aktivisterne. I dag gik de ombord på 2 piratskibe, der skal sejle dem til København. TV2's Jan Vesterlund rapporterer fra Lubmin. DONG ist ein Begriff, das gute dänische Image im grünen Bereich zu zerstören. Hvis DONGs planer om et kulkraftværk bliver til virkelighed, vil det fordoble CO2-udslippet i delstaten Mecklenburg-Vorpommern. Og det protesterer aktivister og 4 lokale borgergrupper imod. Das sehen wir als großes Problem an, gerade jetzt, wo wir über Klimawandel diskutieren. Men lytter man til DONGs egne reklamer, er koncernen særdeles miljøvenlig. Og vi brænder alt lige fra naturgas og affald til træpiller og halmballer for at skære yderligere ned på kullet og dermed CO2-udledningen. Men det er på langt sigt og gælder foreløbig ikke i Tyskland. Med den nuværende teknik, der bliver vi nødt til i en del år fremover også at bruge kul og andre fossile brændstoffer. Det er her, lige ved siden af et nedlagt østtysk atomkraftværk, at DONG har søgt om tilladelse til at opføre et kulkraftværk. Og trods protesterne er et flertal i delstatsregeringen i Mecklenburg-Vorpommern indstillet på at give DONG tilladelsen. Men borgergrupperne ønsker, ligesom i DONGs danske reklamer, mere vindkraft og vender sig især mod, at DONGs kulværk kun skal producere el, mens overskudsvarmen slet ikke udnyttes, som det er normalt i Danmark. Das geht im Zeitalter, wo wir über Klimawandel und die Erde schwitzt, geht es nicht mehr. Das ist ein Schaden für DONG und ein Schaden auch ein bisschen für Dänemark. Hvorfor går I ikke i spidsen og byder ind på at lave en mere grøn strategi, også for Tyskland? DONG er et selskab, som for en dels vedkommende ejet af staten, men vi er også et kommercielt selskab. Og vi kan ikke træde uden for vores kommercielle fodspor, så må sige. Vi bliver nødt til at drive en forretning også. DONG har i 3 år forsøgt at få tilladelsen til at bygge. Modstanderne håber, at projektet aldrig bliver til noget, og sejler nu til København i et skib ladet med protester. Klimapiraterne går den 11. december i land i København, hvor de udover at aktionere foran DONGs hovedkvarter vil deltage i aktiviteter sammen med de mange andre klimaaktivister.